Det er på tid igen til kongerne af Premier League. Vi fortsætter selvfølgelig bare, hvor vi slap sidst. Og vi kan se her på skærmen, vi har sådan en hjemmekamp mod Newcastle nu. Det går rigtig godt for os i ligaen indtil videre. Jeg vil lige hurtigt sådan bare lige tage et kig på stillingen. Det har vi faktisk ikke gjort endnu indtil videre. Så det er måske lige meget godt. Vi kan se her, vi ligger nummer 2. Har vundet 6 kampe, kun en enkelt uafgjort og tabt en. Og den ene uafgjort fik vi altså i sidste episode mod, Southampton. Virkelig, virkelig, virkelig skidt. Og så tabte vi så, ja, den ene kamp vi har tabt, det var vores allerførste kamp i ligaen, og vi tabte 1-0, tror jeg det var, til Manchester United, som også er dem, der fører ligaen, så den kamp har så vist sig indtil videre været meget vigtig. Hvis vi havde vundet den, ja, så var det jo en 6-points kamp, så havde vi ført med 3 point, så ja, det er lidt skidt, at vi ikke fik de 3 point med der, men altså, vi holder fast endnu, og igen, sæsonen er lang, vi kan nå så meget mere endnu. Vi kan se, ellers så har vi Liverpool ligger lige bag os, Brighton simpelthen nummer 4, realistisk. Vi har City, Spurs, og så har vi Arsenal nummer 10. Realistisk, men uironisk realistisk. Arsenal fans, don't hate, det er bare en joke. Vi kan se her, ja, Palace ligger simpelthen sidst med 2 point efter 8 kampe. Au. Oh well, det er stillingen, som I kan se, så igen, vi skal møde Newcastle nu. Hvor fanden lå de hen overhovedet? De lå der også ned omkring bunden. Ja, det ligger nummer 17, så jeg forventer 3 point her, og det gør jeg som set alligevel. Okay, holdopstillingen her. Vi prøver altså at lege en lille bitte smule med den. Vi kan se her, vi stiller simpelthen op i en 4-2-3-1-formation. Den, der er bred, det vil sige med de to kanter, som I kan se. Egentlig fordi, jeg vil gerne prøve at se, fordi Havertz, han er lidt akavet hans position, fordi det passer ikke så godt ind, når vi spiller en 4-3-3, en flad version. Så er det lidt svært at få ham ind, fordi ja, han kan ikke rigtig spille CM, det er måske lidt for defensivt, og vi kan godt fylde ud på en kant, men der synes jeg ikke rigtig, det har fungeret indtil videre. Så nu prøver vi her, at se, om vi kan sætte ham op, og se, om det giver på det, altså for at være helt ærlig. Vi kan se, hvor det går det her første runde. Vi har Kepa på mål, Trent, AC, Rüdiger, Tilsen i forsvaret, ikke noget at komme efter der. Midtbanen kører vi Jorginho og Kante, og det er sådan min foretrukne, sådan, hvad kan man sige, defensiv midtbanen. Det er så selvfølgelig sådan, at det går ud over Kursic, at vi skal til at bruge de to, også fordi vi har også stadigvæk spillere, som vi har Gilmore, vi har Loftus-Cheek, vi har Bakayoko endda, Van Ginkel også for den sags skyld. Alle sammen spillere, der kan spille den der defensiv midt der. Så igen, det er bare for at rotere, det er bare for at prøve det ud. Det er ikke sikkert, at det her, vi kører med, altså fremover, men nu giver vi det en chance. Så kører vi selvfølgelig Pulisic, Sancho på kanterne, og så har vi altså Kai Havertz på offensiv midtbanen, og altså ingen ringer end Tammy Abraham oppe foran. Så ja, lad os faktisk bare komme i gang med kampen. Det kunne godt blive farligt, det der faktisk. Vi kan ikke helt få clearet bolden. Kom væk med den, gutter. Okay, godt taget Kepa. Ja, vi ser en... Okay, vi får den faktisk med her. Kai Havertz stadigvæk tager den med her. Det er godt lavet. Ind i banen til Tammy Abraham. Godt spillet. Tammy Abraham, der skal mere fart på den afslutning der. Men okay, vi får en chance også. Vi har en Sancho derude. Helt fri ud på kanten her. Og spørgsmålet er, om vi ikke bare skal gå lige på her. Den der driven shot igen, den havde vi meget succes med i sidste episode. Går altså ikke her desværre. Du brækker, han tager den. Det er lige en chance inden halvlejen her. Ja, Havertz, han kommer igennem. Det er tæt på. Bliver nok 40 dage her, de skyder nu, og ja, det gør det også. Okay, 0-0 her efter første halvlej. Vi skaber sgu ikke rigtigt det helt store. Vi har vores chancer, og vi spiller klart bedst. Men vi kommer ikke rigtig frem til noget, faktisk. Jeg synes ikke rigtigt, det fungerer. Men jeg er heller ikke nødvendigvis så stor fan af Tammy Abraham oppe, sådan, når han spiller alene. Det har ikke fungeret så godt faktisk indtil videre, i hvert fald ind i spillet her. Så spørgsmålet er, om vi skulle måske prøve at give en chance til Batshuayi. Han er trods alt lidt stærkere og generelt lidt mere fysisk op foran. Det kan være det, vi har brug for til at holde på bolden. Og om vi skulle lave nogle andre udskiftninger, jeg tror vi nøjes med det her indtil videre. Lækkert skifte, vi får til Thies der. Så kører vi videre her, det er godt spillet. Havertz kommer udenom forsvarsspilleren i første omgang ind til Batshuayi. Og vi har en Havertz igen. Får den faktisk med her, det er godt nok hans højre ben. Skal selvfølgelig prøves Kai Havertz med sit første mål i klubben. Let's go, og det giver eddermame en pote, hvis jeg havde Batshuayi foran. Det var lige præcis det, jeg ville have ham til. En spiller, der var bare lidt bedre på bolden at få op foran. Det er faktisk rigtig, rigtig godt spillet Havertz, eller til Havertz der, Batshuayi. Også en virkelig, virkelig flot afslutning af hans højre ben. Men jeg tror vist også, hans svage ben er vist ikke så dårligt igen. Men stadigvæk. Wow, godt sparket ind. 1-0 til os. Lækkert. Pulisic, Batshuayi. Frem til Havertz igen her.
Stadig stærkt link-up play mellem de to, der er godt spillet i dybden til Batshuayi. Skal selvfølgelig bare afsluttes Batshuayi, og den går over mål. Okay, igen. Fantastisk opspil mellem de to. Hold kæft, det kører godt. Det må jeg altså give credit for. Jeg ved ikke, om jeg skal måske gøre lidt mere ud af den der med Batshuayi foran. Det er min fejl. Oh well. Vi skal i hvert fald have nogle udskiftninger her. AC har fået gul kort. Jeg synes måske også, det er fint, at vi lige får Sumarien. Og jeg kan se, at Harris er faktisk meget træt. Okay, nej, ved du hvad, han kan godt spille færdig, Harris, fordi så får han bare en pause næste kamp. Spørgsmålet er måske, om vi faktisk skulle give en chance til nogle af de unge spillere her. Vi har enten en Reece James eller en Hudson-Odoi. Jeg tror, vi giver chancen til Hudson-Odoi her i stedet for en Pulisic. Ej, det er lækkert spillet, det her Batshuayi med den stærke low driven shot udefra. Den rammer to gange stolpe. Først den ene, og så den anden. Hold da op, men sæt et spark alligevel. Skal I lige en aller sidste chance til at se, der bliver flørtet af her, Batshuayi. Vi kan ikke lige få den prikket igennem til Havertz. Og så bliver der altså flørtet af her. 1-0 vinder vi fuldt fortjent over Newcastle her. De har en lille bitte smule at byde på, og med det så mener jeg, at de havde sådan et skud, tror jeg faktisk. Virkelig, virkelig, virkelig ufortjent, hvis vi ikke har fået noget med fra den her. Vi får den så godt nok også. Jeg tror, det der seneste spark, det er så også lige starten. Det kom meget godt ud, må man sige. Vinder altså 1-0 her, som sagt. Kai Havertz er matchvinderen. Virkelig, virkelig flot præstation. Vi skal lade være med at gøre det så svært for os selv. Det bliver vi sikkert nok også spurgt om i kampen, eller i interviewet efter kampen her. Vi skal lade være med at have de her smalle sejre, fordi det gør det sgu lidt for usikkert. Men altså, igen, vi vinder, og det fortjener nok, så sådan er det. Det tager jeg gerne. Vi har interviewet efter kampen her, stiller altså op til det. Lad os se, hvad de har at byde på den her gang, journalisterne her. Vi kan stille nogle ordentlige spørgsmål. Chelsea er stadig ubesejret i Premier League. Tror du, at du kan fortsætte det, Steam? Vi er ikke ubesejret. Vi tabte til United i første kamp. Så vi er ikke ubesejret. Nice, yay. Tror du, du kan fortsætte stimen? Vi har det, der skal til. Vi går ikke så meget bitte. Der er en grund til, at vi er ubesejret. To be honest, well, I mean, vi er jo ikke ubesejret, for fuck's sake, EA. Vi går ikke så meget bitte, tror jeg, det bedste svar at give her. Vi kommer til at lukke målet ind før eller siden, så jeg går ikke alt for meget på statistikkerne. Og det er måske også, det er fint at holde benene på jorden. Lad være med at begynde at gå for meget op i, vi er de bedste, vi vinder det hele og sådan noget der. Det er måske lige for tidligt at gøre det. Formået at vinde en tæt kamp. I har scoret et afgørende mål. Hvordan oplevede du kampen? Tid til at fokusere på næste kamp. Vi burde have afgjort kampen. Vi spillede bedst. Vi burde have scoret et mål mere og have afgjort kampen definitivt. Vi tøvede efter vores sidste mål, og den slags kan godt blive dyrt senere, når vi møder andre hold. To be honest, ja. Det kunne vi godt. Prøv at se her. Der var en, der fortalte mig det her trick i kommentarerne i sidste episode. Vi kan faktisk pause nu, så jeg kan få lov til at læse journalistens spørgsmål. Thank God, hvem end der var, der foreslog det. You're the real fucking MVP. Så det gør vi altså nu, så nu kan jeg rent faktisk få lov til at læse, hvad der står, før vi, I ved, bare går, altså før den skipper videre til sådan 5 sekunder, selvom der bare står sådan 20 linjer. Ja, I vandt kun med en enkelt mål. Nu kommer det så, det var det, jeg sagde. Var Newcastle United, som de fleste anser for at være sværere end jer, en sværere nød at knække, end I havde troet? To be honest, det synes jeg ikke, fordi vi har jo chancerne. Altså, det er jo ikke, fordi vi ikke spiller os til chancer, vi kan bare ikke score på dem. Alle kampe er forskellige. Det var en god kamp. Slet ikke. Jeg vil sige, det var en god kamp. Newcastle United spillede en god kamp. De fortjener ros. Nu propper vi sejren i bagagen og kigger fremad. Og det er fint. Giver ros til dem. Så giver det lige lidt point på den bog også. Vi virker som en sympatisk manager. Og selvom vi egentlig inderst inden står og tænker, hold kæft, hvor var vi bare langt bedre end dem. Sådan er det. Vi vinder, og det er sgu det vigtigste. Vi skal selvfølgelig ind i næste kamp her, og ja, inden I kommenterer på det, jeg har fået ny trøje på det, fordi jeg optager det her faktisk dagen efter, det lige optog den kamp, I lige har set. Basically, jeg sad og optog den kamp der om aftenen, og jeg kunne bare mærke mig selv, jeg havde hverken overskud eller motivation til at spille videre, så det var sådan, at jeg følte, det ville blive en dårlig video, hvis jeg, I ved, bare sådan ikke stoppede, spillede videre, fordi så ville det bare blive mig, der sad og sådan lød som om, jeg gav en fuck, selvom jeg ikke rigtig gjorde. Derfor er vi tilbage igen i dag, og der er humøret meget bedre, skal jeg lige love jer for. Så bare roligt, vi skal helt sikkert ind og spille en kamp her mod Juventus. Faktisk en meget spændende kamp, vi ligger delt førsteplads med dem. Vi har begge to vundet vores to første kampe. Young Boys og Valencia har ikke vundet en kamp endnu, de møder selvfølgelig hinanden indbyrdes. Vi kan deltage i pressemødet, som vi kan i Champions League, hvilket jeg synes er fedt, og I vil gerne se det, så det er selvfølgelig bare det, vi hopper straight ind og
gør her. Vi kan se, vi stiller os op. Første spørgsmål fra journalisten igen. Vi pauser, så vi kan læse det. I er kommet flyvende fra start i UEFA Champions League. Endnu en sejr vil bringe dit hold i spil til knockout-runderne. Tror du, I vinder tredje kamp i træk? Se, hvordan skal man gå til den her? Hvordan skal man approach den? Vi kan sige, det kan gå begge veje. Gutterne er professionelle, holdet spiller godt. Jeg vil sige, holdet spiller godt. Det gør vi. Holdet skal nok spille godt. Når de spiller, der nærmest garanti for høj kvalitet, det skal nok skaffe dem de point, der adskiller dem fra førstepladsen. Igen, det her standard svar eller andet sted, der lyder sådan meget godt at sige. Ikke for overlænt og ikke for, at man virker, som om man bare underspiller sit hold fuldstændig. I vandt en kniben 1-0 sejr i sidste kamp. Har I det, der skal til for at score flere mål i dag? Holdet ser rimeligt lige ud på papiret. Om det ser lige ud, jeg vil næsten sige, at Union Sol ser klart bedre ud. Overall, men altså igen, altså hver kamp er forskellig, vil jeg selv sige. Det kan vi så ikke svare på her. Okay, vi skal score flere mål. Intet ændrer sig. En sejr er en sejr. Jeg vil sige, intet ændrer sig. Altså, vi angriber kampen mod Juventus, som vi plejer. Vi vil altså gerne vinde. Det har ikke ændret sig, og sådan er det jo også. Altså, alt kamp er forskellige, og det kan man ikke komme udenom. Dit hold har spillet forrygende på det seneste. Tror du, at I kan fortsætte med at levere på dette høje niveau? Ja, det tror jeg faktisk. Jeg kan ikke se, hvorfor vi lige pludselig skulle falde, medmindre vi fik sådan 20 skader. Kan vi holde et højt niveau? Vi kan gøre det endnu bedre. Ja da, vi må ikke lade os distrahere. Vi kan gøre det endnu bedre. Altså hey, vi har været inde i en god stime, men vi kan gøre det endnu bedre. Det her hold har med at byde på, bare vent og se. Og det er true. Altså prøv at det. Det kan godt være, vi vinder vores kamp, ikke? Men det er sjældent meget overlænt. Vi skal til at lære det der med at bare fuldstændig gennemsmadre vores modstandere. Måske gør vi det mod Juve. Eller måske ikke. Det håber vi at se. Vi skal i hvert fald ind og sætte en holdopstilling nu. Vores holdopstilling i dag, den ser altså sådan her ud. Vi har Kepa på kassen. Trent, AC, Rüdiger, Thies ned i forsvaret. En ting andre der. Vi kører så den her 4-2-3'en igen. Jeg vil gerne se, sådan, nu har vi prøvet den mod et ikke så godt hold. Nu kan vi prøve den mod et rigtig godt hold. Kører Kante, Jorginho midtbanen. Kai Harris, han var virkelig, virkelig træt faktisk. Så Mount, han får lov til at spille i stedet for ham. Så kører vi Sancho, Pulisic på kanterne. Og selvfølgelig Batshuayi op foran. Det er godt spillet det der. Til Martial friløber endda skyder langt forbi heldigvis. Det holdt da op, det er godt taklet det der. Der går den altså ikke så let. Vi trækker sig den der, eller ja, det vi prøvede på, det skete så ikke. Ronaldo i dyb, den der er der selvfølgelig 1-0. Det er skidt forsvarsspiller mig der. Jeg tror sgu, vi kan nå at trække os sig den, kan vi så ikke. Og når man spiller mod et bedre hold, så kan man også bare mærke, at AI'en også er lidt smartere end normalt. Det er sgu lige for sent af Andreas Christensen, det der. Og ja, altså, Ronaldo, han sparker jo altid den der an. Godt nok ikke mange offensive løb her overhovedet. Jeg kan slet ikke få lov til at foretage noget som helst. Hold da op, mand. Ja, vi er bagud 1-0 her. Der har ikke været de store chancer. Der har været to. Juventus har haft den. Begge to deres fortjener de foran her. Jeg kan absolut intet skabe her. Altså, jeg ved ikke, hvad fuck der sker, mand. Juventus, de står så godt. Altså, det er direkte umuligt for mig at spille igennem. Det er helt vildt. Og det er også derfor, vi er nødt til at lave nogle andre nu. Vi skal tilbage til den gode gamle 4-3-3. Gerne faktisk bare den almindelige. Uden den der defensive midt. Eller vi kan prøve noget andet. Måske en 4-1-2-1-2. Lidt mere offensivt på. Se hvordan det fungerer, hvis vi nu kører en. Hvis vi nu sætter Pulisic. Nej, ved du hvad, det gør vi ikke. Vi tager Abraham ind op foran. Så kører vi Jadon Sancho. Offensiv midt. Og så skal vi have en Kovacic ind i stedet for en Mason Mount. Jeg tror umiddelbart. Er det der, vi ligger? Altså, vi kan give det en chance. Så ser vi, hvad der sker. Stærkt det der, Kante. Sindssygt godt sted på banen, vi vinder bolden. Batshuayi her. Ser Tammy i løbet. Stikker ham der. Det er faktisk en god aflevering i første omgang. Kan vi komme på den første? Det kan vi faktisk godt. Tammy Abraham ind i banen her. Afslutningen mod det lange hjørne. Det går sgu for langsomt, men okay, vi kom da lidt tættere på der. Dybden der. Alex Telles, kan vi komme? Sergio Roberto hernede, men vi spiller en god kamp, siger jeg. Og så smider han bolden væk. Der, godt spillet Batshuayi. Med chancen der, Batshuayi, my fucking guy, gør det til 1-0. Batshuayi igen, han skuffer aldrig nogensinde ind foran den mand. Så lækkert, vi kommer på det igen her. Det er faktisk, jeg sidder lige og ruser Sergio Roberto for at spille. Jeg har spillet godt den her kamp, ikke han har gjort. Så smider han bolden væk, sender den ind, Alex Telles ind til Batshuayi, og altså igen.
er godt taget med der, lige om bag støttebenet, og den kan, den kan næsten ikke sidde bedre, den der afslutning. Der er helt ude i sidenettet, er lige ude at røre sidenettet i hvert fald, og 1-1 nu. Ah, det er godt spillet. Væk med den der bold der, stærk keeper. Ja, vi løber selvfølgelig bare efter den her Batshuayi, han kan sgu egentlig godt nå den, han er meget hurtig. Og har så også løbet fuldstændig færdig nu, ind til Kovacic her, videre til Jadon Sancho. Sparker på mål der, men Chesney med redning til aller sidst. For satan, der vil lige være at røve de tre point fuldstændig her. Det er godt spillet. Jeg vil gerne have en afslutter den i det korte hjørne. Det er tættest på ham. Den ender meget lige på målmanden, desværre. Oh well, vi skal sgu lige holde allerede en udskiftning til aller sidst. Jeg synes egentlig, det er fint nok, at vi lige giver Reece James noget spilletid. Også fordi Trent er en lille bit smule træt, så ja, det er bare lige for en god ordens skyld. Prøv at lægge den lidt ud af her. Jorginho får bolden ind til Kovacic. Jadon Sancho. En foran der, den ligger sgu egentlig meget godt, men der er ikke rigtig nogen til at møde bolden i stedet for Batshuayi. Jeg troede lige, han kunne få foden på den, det kunne han sgu ikke. Nu kan de køre kontra til gengæld, please don't. Dommer, det er der, vi flotter af. Okay, flotter af her foran 1-1 mod Juventus, og skal jeg være helt ærligt. Det kunne jeg sgu godt have solgt kampen for til at starte med. Jeg havde sgu gerne taget en uafgjort, fordi Juventus er et svært hold at spille mod, og det kunne jeg se første halvleg. Efter vi ender formation, så synes jeg faktisk, vi får fuldstændig styr på dem. Det er os, der har chancerne. Juventus skaber faktisk ikke noget i anden halvleg overhovedet, så vidt jeg husker. Fuldstændig også sidder på den og har muligheden for at score sejrsmålet til allersidst også. Okay, ja, fint nok. Et point mod Juventus igen. Det tager jeg gerne med, og vi stiller naturligvis op til interviewet bagefter. Jeg glæder mig faktisk til at se, hvad de har spørgsmål den her gang, journalisten her. Og se, hvordan de tolker resultatet. TS fortsætter sin gode stime. Hvor tilfreds er du med dagens præstation? Han spiller sgu godt. TS i dag laver assistet til Batshuayis mål. Altså, det er ikke bare en simpel aflevering, han laver. Eller aflevering er måske meget simpel, men det, han vinder bolden først så højt op på banen fra modstanderens bakspiller, er så lækkert arbejde. Så han, altså ja, helt ærligt, han fortjener ros. Hold kæft, hvor var det godt at se. Alex er en fremragende spiller, og han fortjener alle de flotte ord. Jeg håber, hans gode spil inspirerer hans holdkammerater og får os tilbage på sporet. Jeg skulle så ikke nys. Okay, det troede jeg, det er. Regner du med at redde et point fra denne kamp i pausen? Det er godt nok et svært spørgsmål. Jeg forventer minimum et point i dag. Vores spil bekymrer mig. Nej, det synes jeg. Hvad? Overhovedet ikke. Jeg forventede faktisk en sejr. Det synes jeg heller ikke. Igen, jeg forventede minimum et point i dag, og det er også det, jeg siger, at jeg havde gerne 12 kampen for et point først, så slet ikke noget at komme efter der. Selvom vi var bagud, var overbevist om, at vi ikke vil tabe. Alle i denne klub kæmper til sidste blodstruppe og sidste fight. Wow, det beviste vi i dag. Ronaldo var det helt store lyspunkt i dag. Han scorede mål, kan man sige. Var grunden til, at I ikke fik et brugbart resultat mod Juventus, at I simpelthen ikke var i stand til at stoppe ham? Nej. Det synes jeg faktisk ikke. Credit til Ronaldo for at score, men altså, det første eneste gang, han gjorde hele kampen. Vi skal koncentrere os om det, vi kan gøre bedre. Han er en virkelig god spiller. Jeg er skuffet over måden, vi spillede på. Vi kan selvfølgelig sige, at vi skal koncentrere os om det, vi kan gøre bedre. Jeg vil foretrække at fokusere på det, vi kan gøre bedre, for der er ingen tvivl om, at der er dele af vores spil, som vi skal arbejde på. Det er selvfølgelig også rigtigt nok. Det fremgår tydeligt, ellers vil vi vinde alle kampe uden problemer. Yes, tak. Ikke flere spørgsmål denne gang. Fedt. Og vi hopper altså bare direkte videre. Vi skal bare simulere det med det samme. Ingen grund til at cutte i det overhovedet. Vi skal dog se, hvorfor kan jeg ikke få lov til at træne mine spillere, for det mener jeg ikke, jeg har gjort den her uge. Oh well, det må jeg have gjort, åbenbart. Vi har altså en kamp mod Burnley her. Igen tilspidser vi os United her i tabellen. De vinder stadigvæk bare næsten alle kampen, ligesom vi gør, så ja, vi kan ikke gøre så meget, end bare håbe på, at de smider point på et tidspunkt, hvilket de nok også sandsynligt også gør før eller siden. I hvert fald, som sagt, vi har en kamp mod Burnley på udbanen her, og vi skal selvfølgelig bare ind og sætte en holdopstilling. Og jeg tænker, vi fortsætter med at prøve den her 4-1-2-1-2 smal formation, fordi igen, det virkede eddermame godt, da vi skiftede til den mod Juventus. Altså, det kan man ikke komme og fortælle mig, at den ikke gjorde. Så vi kører så igen her. Vi har selvfølgelig stadigvæk Kepa på mål. Vi kører Trent igen højre bakken. Der, og vi kan se, selvom han har fået nogle dages rest, så er han stadig sådan ikke helt fuld. Og det er simpelthen for grund af, igen, hans stamina er faktisk ikke den bedste. Og det er derfor, det er godt, at vi har en ung spiller som Reece James, der er sulten efter at få nogle minutter. Det er vigtigt, at vi har ham også, så vi i hvert fald har en mulighed for at give nogle minutter til ham. Schumacher igen er tilbage på startopstillingen her, i stedet for AC.
Ikke fordi, at det er ikke fordi, altså AC, han gav selvfølgelig lidt målet væk, kan man sige, mod Juventus, men det er jo ikke fordi, at jeg bare vil droppe ham fuldstændig. Det er egentlig bare for at rotere lidt, og det er også derfor, vi har en Tomori med på bænken, fordi potentielt kan vi give ham noget spilletid i dag. Har selvfølgelig Rüdiger ind, som altid. Emerson får lov til at spille i stedet for Tese på højre, eller på venstre bakken der. Tese har gjort det godt, men han har også brug for at give ham en pause en gang imellem. Her er den helt store overraskelse. Bakayoko, han kom til mig for noget tid siden i de der spillersamtaler der, og sagde til mig, at han ville gerne have noget mere spilletid. Og jeg tænker, ved du hvad, det kan du få mod Burnley. Så Kante er på bænken i dag. Det er også vigtigt, at vi giver ham noget rest en gang imellem, og selvom han aldrig rigtig bliver træt. Vi kører så Jorginho midtbanen der, så har vi lov til Cheek inden. Endnu en spiller, der ikke rigtig spiller så mange kampe for os, så det får han lov til igen i dag. Her vil vi tage tilbage i startopstillingen med selvfølgelig the two main guys, Abraham, eller Tammy Abraham og Batshuayi op foran. Og vi kan se igen på bænken her, vi har nogle spillere, vi har blandt andet, vi har Tomori, vi har Van Ginkel, vi har Hudson Odoi. Spillere, der ikke altid får spilletid, spillere, der faktisk meget sjældent får spilletid. Ideen er gerne, at vi kan få lov til at skifte alle tre spillere ind. Men nu får vi se, hvordan kampen forløber sig. I hvert fald, vi skal bare direkte i gang med det. Med det samme. Er det godt kommet op, det der for satan. Burnley med 5 milliarder chancer der. Det er det, vi ved, de kan. På hovedstødene der på dødbolde. Føj, der blev det meget farligt der. Og hvorfor vælger vi at kaste den ud til Loftus-Cheek? Det var ikke ham, jeg parrede på, føler jeg. Oh well, vi kan se, får de måske noget med fra den næste chance her. Det gør de heldigvis ikke. Puha, jeg tror det var en trippelredning af Kepa eller sådan noget der. Så kører vi selvfølgelig bare her Emerson. Ligger den ind til en, måske en, ja, en Bakayoko her igen. Åh, det er stærkt afleveret til Havertz her. Ind i banen, til venstre skøjten der. Det er godt spillet ellers. Godt spillet her. Tammy, øj, vender godt rundt ellers. Får den i stedet for med Jorginho. Det er så meget heldigt mål der. Okay, Jorginho. Ja, det, okay, det vidste jeg ikke er god. Det vidste jeg ikke er god der. Fair nok, man. Det er meget heldigt mål, det der. Men altså, det må vi så også tage med. Heldigvis kommer på 1-0 her efter, at vi havde en virkelig, virkelig, virkelig farlig start, hvor Burnley er lige ved at bringe sig foran det. Wow, vi får en fejl. Det er nærmest, at han faktisk prikker den videre til ham, til Abraham der. Det skulle egentlig meget godt lade sig i den forstand. Jeg troede faktisk bare, den blev taklet videre til Jorginho. Okay. Hey, fair nok, man. Og her bliver der fløjt til her. 1-0 til os igen. Ikke de fleste chancer, men det er os, der foran. Det er det, der tæller. Og det er selvfølgelig også det allervigtigste ved det hele. Set i det lys også, at vi har de her spil på bænken. Jeg meget gerne vil have ind, men det er selvfølgelig ikke nogen, jeg bare sætter ind, hvis vi skal op og have et mål. Vi kan se, ja, de har 3 afslutninger Burnley. Efter 4 minutter. Og efter... Oh. Var det den... Stod der lige den samme spiller alle 3 gange? Okay, prøv at se det her igen. Burnley skud. Efter 4 minutter, Taylor. Efter 4 minutter, Taylor. Efter 4 minutter, Taylor. Det er faktisk lidt sygt. Det er godt nok lidt sygt, men det var selvfølgelig også alle de store chancer, de havde i starten. Så fair nok. Okay, vi skal have lavet... Jeg ved ikke, om vi laver udskiftninger allerede nu, eller om det er måske lidt for tidligt. Måske kan vi prøve en Hudson Doyle ind i stedet for en Kai Havertz. Se, hvordan han fungerer på den offensive midt. Hvorfor ikke? Ej, det er godt spillet, det her. Poulter, sikke et hug ud fra. Godt taget, Kepa. Godt spillet. Abraham her. Ja, ved du hvad, det er Bakayoko. Prøv det korte hjørne der, Bakayoko. Den går ind. Hvad er chancen? Bakayoko, mine damer og herrer. Det er faktisk sjovt, fordi hver gang jeg sender Kante i dybden på den der, så går det oftest meget dårligt, men så sender vi bare Bakayoko i stedet. Mom, man, godt afsluttet i det korte hjørne også der. Jeg ved godt, at i karrieremod, der rykker de nok ikke rigtig på keeperen. Normalt er jeg vant til at rykke keeperen over til højre, så jeg tænkte, hvorfor ikke bare skyde den i det korte hjørne? Det er sgu en god nok afslutning, altså den er rigtig svær at komme ned til for målmanden. Den der, I kan se, han er helt ude i spagat, og alligevel så får han ikke ramt på den. Altså, det må man give credit. Og med det, så giver det selvfølgelig også rigtig god mening nu, at vi får lavet de sidste 2 udskiftninger. Først og fremmest, hvad hedder det, Van Ginkel ind i stedet for Loftus-Cheek, var det så? Okay, det kunne vi ikke få lov til, vi prøver igen sådan her. Og så har vi selvfølgelig Tomori, en mand, der spiller for os i virkeligheden hver kamp, basically. Det gør han ikke rigtig i FIFA, fordi han er ikke så højt rated. Ja, det er meget kort forklaret. Sætter ham ind i stedet for, altså ja, vi er nødt til at sætte ham ind i stedet for Rüdiger, fordi han er mest træt her. Jeg er ikke meget for det, men vi gør det. Kom så, zoomer ind på kroppen af ham, please. Det skal gøres bedre, det der. Han må ikke lige få lov til at slå indlægget derude. Tomori, det er skidt clearing første omgang. Og så i anden omgang er Trent godt blokeret til gengæld af Tomori. Og så falder den alligevel simpelthen. Hold da op, hvor er de heldige med de her nedfaldsvurderede. Bare falder til dem konstant, Burnley.
Det er altså Hendrik, der slutter af med afslutningen, der men den går lige forbi stolpen. Sat så lidt højt her, det giver ikke pote i første omgang. Ej, det gør det i anden omgang. Bakayoko samler op her. Ja, så bliver det selvfølgelig bare fløjtet af. 2-0 vender vi mod Burnley her. Forholdsvis sikkert, jeg vil sige. Burnley har sine chancer. De har chancen i starten, og så har de så en afslutning lige til aller sidst. Men altså, at det, den har vi styr på igen. Vinder meget, meget, meget fortjent 2-0 her over Burnley på udebanen. Der er ikke nødvendigvis et nemt sted at komme, men vi tager det gerne med. Og som altid, så har vi selvfølgelig interviewet efter kampen. Lad os se, hvad de har at sige, den kære journalist her. Først og fremmest, Chelsea er stadig ubesejret i Premier League. Nej, vi er ikke ubesejret i Premier League. Stop med at sige det. For fuck's sake, I wish. Tror du, du kan fortsætte stimen? Vi har det, der skal til. Vi går ikke så meget op i det. Der er en grund til, at vi er ubesejret. Det ved jeg ikke. Altså, vi kan ikke sige den sidste, fordi det passer jo ikke. Vi går ikke så meget op i det. Vi har det, der skal til. Det vil jeg sgu helt sikkert sige. Vi får mindst uafgjort i den næste kamp, så vi skal nok fortsætte stimen. Hvad er det for et mærkeligt svar at give, synes jeg. Okay, det er klart for alle og enhver, at Chelsea er langt stærkere hold end Burnley. Om to scoringer er det tydeligt, hvorfor. Var der nogensinde tvivl om sejren? Altså nej, det var der jo ikke. Selvfølgelig igen, Burnley er et svært sted at spille, kommer at spille. Og jeg føler egentlig, at det er ret godt at sige, man ved aldrig. Eller sådan noget, som jeg forbereder mig altid på det værste. Jeg kan sige, man ved aldrig. Det synes jeg er et rigtig godt svar. Jeg vidste naturligvis godt, at også var på vores side, men man skal altid forsøge at forudsige hvert tænkeligt udfald. Og det er faktisk, det synes jeg er et rigtig godt svar at give. Fuldstændig korrekt, der er ingen tvivl om det. En komfortabel sejr efter de to mål af Chelsea. Tror du, kampen kunne være endt anderledes i dag? De havde da chancer, Burnley, hvis de kommer foran 1-0 til at starte med, så tør jeg sgu næsten ikke tænke på, at det var blevet for en kamp. Hold da op. De fortjener et bedre resultat, tid til at fokusere på vores næste kamp. Vi burde have vundet med mere. Jeg vil sige, tid til at fokusere på vores næste kamp. Vi skal bare videre. Opgaven blev klaret, vi fortjent pointen i dag. Jeg er ikke interesseret i at analysere dagens præstation. Vi har allerede blikket rettet mod næste kamp, og det er også fuldstændig korrekt. Længere den faktisk ikke. Næste kamp, den står altså på noget Carabao Cup her på hjemmebane mod Barnsley, men den kamp, den gemmer vi selvfølgelig til næste episode. Fordi det var altså det for den her episode her af Kongen af Premier League. Ja, der skulle gå noget tid siden sidst. Der er generelt gået noget tid siden noget upload. 4 dage siden, det er lang tid siden, det er en måned siden, jeg sidst har gået 4 dage under upload. Der er ikke gået 4 dage, uden jeg har uploadet. Der er gået 3 dage, uden jeg har uploadet en video, men det var 4 dage siden sidste video. Ja, for det var den 1. november, i dag den 5. november, videoen kom op. Basically, yes, godt, så er vi alle sammen med. Det beklager jeg selvfølgelig, men der har været nogle personlige ting. Det er ikke noget stort, men det er godt. Altså, jeg synes, det er en god idé, at nu hvor jeg rent faktisk laver YouTube forholdsvis consistent, så er det måske ikke godt for mig, at de gange, hvor jeg kan føle, at jeg har lige brug for lige slappe af, så gør jeg det også, og det tager mig tid til, det føler jeg mig ikke presset til, altså ikke at gøre, så det føler jeg var rart, så det håber I kan forstå. Udover det, så er der faktisk ikke andet at sige en tusind mange gange tak, fordi alle som alle sammen, hvis I har nyt videoen, så glem endelig at gå ned og smide et like på videoen, subscribe til mere, og vi ses!